Bliv ved. Kom. Bliv ved med at presse. Gør ingenting. Kom så ind med ham. Kom. Langsomt. Kom. Langsomt. Og pres. Kom.
På den anden galop. Pakker ham lidt. Igen, kom. Så går du tilbage og venter, så du får et kort ganspring. Ja. Så tager du et par overgange til trav her efterhånden. Lægger ham ind, pakker ham ind, ind i rammen med ham. Og så et par overgange til trav, så bliver siddende og holder fat i ham. Og så holder du fat i ham, og så holder ham inde i samlingen. Kom. Hold ham inde i samlingen, ja. Og hold gang i ham. Lige nogle kilo i hånden derind med ham, ja, og nogle kilo i hånden der, så hold driften der, kom. Stor volte næste gang, og så prøv at tage et par enkelte øgninger der. Men hold ved ham nu, lad være at slippe ham i øgningerne. Kom bagfra, ingen tempo, tænk langsomt, og så får ham til at yde. Og holder fast, og rider frem. En lille smule, ja, lidt mere, kom. Princippet er rigtig nok, bare lidt mere endnu. Kom igen. Holder fast, kom. Ja, der kommer fra enkelte skridt, og igen, kom. Gerne en lille smule i rytme med kæppen, der er ganske lidt i rytme, kom. Ganske lidt. Og igen. Retter dig pænt op. Kom og hold benene godt om. Rigtigt. Sid meget stille, når han har rytmen der. Så tager du ham ind, og så holder driften. Følg rytmen med sædet der. Kom. Ja. Skråt igen op. Ganske lille øgning, ikke voldsomt, bare ganske lidt, så vi lige får lidt gang under det. Rap til ham der, jeg rap ham ind i røven der, kom, ja. Kom, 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 ja, bare klap til ham, ja, sådan, så han skal lige på kanten der. Og igen, kom. Og holder bare fast foran. Kom igen. Hold støtten, der skal lige god støtte på, ellers bryder han ud. Sidde lidt tungere derop. Kom lidt mere ben, lidt mere ben op. Kom lidt mere ben, lidt mere hånd. Lidt. Så der. Ja, ja, kom derop. Virkelig synke ned omkring ham, når han begynder at gå deropad.
op af jorden med ham. Kom, ja. Kom, kom, kom. Ja, kom lidt der. Bliv så ved, bliv så ved. Kom, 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 kom. Uden at forstyrre ham for meget. Kom, forsigtigt. Lige synk lidt sammen i lænden der, når du går til ham. Så han ikke kaster dig op af sadlen. Kom igen. Pres op. Kom, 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 kom. Ja, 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 kom, kom. Rigtigt. Fortsæt. Presser vi lidt på. Sid stabilt. Rolig hånd. Pas på, du kommer til at give hjælpen i rytmen også, så du rammer på det rigtige tidspunkt, så du ikke slår ham ud af rytmen selv. Kom, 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 ja. Sørg for at ramme ham med kæppen, eller med stemmen, eller med benene, når benene er på vej opad. Så er der en lige før, lige på vej opad, ja, ja. Kom, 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 kom. Rytme, rytme. Meget stabil hånd, meget stabil hånd, og sædet holder ham frem til hånden. Meget stabil i hånden, ja. Så skal du bare sidde muse stille derop og bare køre på. Rytme, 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 rytme. Så ja, så er der en kom. Og gerne hold hånden lidt op, derop, hvor du har den nu. Fint, kom, holder ham oppe, ja. Sådan. Går du en lille smule mere baglæns, gå en lille smule mere baglæns med ham. Kom en lille smule kortere endnu, men hold ham gående. Lidt kortere. Sådan. Ja, rigtigt. Sådan. Lidt mere fat. Kom. Går du bare... Ja, sådan. Stopper ham lidt op, og når han så begynder at gå i stå, så rører du ham lidt der. Kom igen. Kom. Langsomt, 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 og løfte. Ja. Kortere endnu. Sådan, ja, der kommer lidt der. Kom. Sådan, ja. En hest. Ja, lige øvrigt parade, det er fint. Ja, venstre var oppe en lille smule, det skal du ikke ret på, ikke det der, det er godt nok. Bare det, han lærer at stå stille i paraden, derfor du ikke skal ret så meget på bagbenene. Hvis han står meget skævt, kan du røre ham med kæppen, ellers skal du prøve at få ham til at stå stille i paraden som det vigtigste. Ja.